Ja, Mingård, vi skal møde Jammerbugt for anden gang her i den her sæson. En kamp, hvor vi derop bliver taget lidt ved næsen i de døende minutter. Hvad var det for en kamp, og hvordan skal vi forberede os på den næste? Jamen altså, det var selvfølgelig en dukker, der kom hjem med næsten følelsen af et nederlag, når vi førte 2-0 til 20 minutter før tid, og til 2-1 dybt ind i overtiden, også i en kamp, hvor Jammerbugt ikke skabte chancer. Så det var selvfølgelig... Et hårdt slag, men sådan er fodbold også, og det var kynisk af dem, når vi nu ikke kunne gøre tingene færdige. Og det er jo et eller andet sted et af forårets hold. Altså, de har jo fået rigtig mange point her i foråret og har gjort det rigtig fint, så det er jo en trup fyldt med selvtillid og vand senest nu herude i Marienlyst 3-0 i weekenden. Så der var venter os en voldsom opgave på lørdag, men det tror jeg også, vi er klar til. Jammerbugt, det er jo kendt som at være et meget duelstærkt hold, og et hold, der går til den. Hvad skal vi være forberedt på der? Jamen, det er jo netop nogle af de ting. Altså, det er jo et typisk Bo Sink-hold, ikke? Hvor organisationen er på plads, og omstillingerne er gode og stærkt dødbold. Og så er det et stærkt duelhold, som gerne vil komme ind og markere sig. Og det er klart, det skal vi kunne håndtere, og der skal vi bygge dem op til dans. Og hvis vi så er dygtige nok til at spille væk fra det pres, jamen, så er det også det, at rummene de kommer, og det er det, vi skal forberede os på. Vi går også ind i et program, som er rimelig tæt pakket her. Torsdag skal vi spille, og søndag igen allerede. Hvad står der på her i ugen? Jamen, det er jo klart, der er vi jo nødt til at dosere træningsmængden i forhold til det, og det er der ingen tvivl om, at det er der meget fokus på, at vi får en trup, som hele foråret har trænet helt fantastisk, og så at den er klar til at spille de her kamp. Det er ikke i de næste 14 dage, der bliver lagt på træningsdelen. Det er helt sikkert uover de justeringer, vi skal lave op til hver kamp. Det vil være det, der vil være fokusen, ikke så meget alt andet træningsmæssigt. Tak for det.